Glædelig månedsdag! For helvede! Vi har altid sådan en konkurrence om, hvem der husker først at sige glædelig månedsdag, når vi har månedsdag. Okay, du har også lige stået op, så den var lidt tough. Men i hvert fald så er det blevet lørdag den 30. august. Jeg har lige sat mig på morgenbordet, min kæreste er lige stået op, jeg har fået lavet mad til os. Jeg har lavet chiagrød i dag. Jeg elsker jo chiagrød. Jeg synes, det er så lækkert. Min kæreste, har du prøvet at smage det før egentlig? Ja, det føler jeg. Det kunne du i hvert fald ikke lide, synes jeg. Nej. Men nu har jeg prøvet at lave en til ham i dag, så nu er jeg spændt på, hvad han synes. Tænk, hvis du ikke kan lide det, så er det lidt ærgerligt. Jeg har stået og brugt alt det frugt på det. Klokken den er i hvert fald 9:32, og jeg har en træning om en time, så jeg skal faktisk skynde mig lidt. Så vi vil lige spise vores morgenmad og få drukket alt vores sager og spist vitaminpiller. Har du taget den i... Ja, den er da mega flot. Skal vi lige have din reaction på den? Er det honning, der er på? Ja, det vil du gerne have. Var det ikke konsistensen, jeg synes sidst var... at jeg ikke kunne lide? Det ved jeg ikke. Det er meget godt. Smager det ikke godt? Jo. Det smager fucking godt med det der kanel, ikke? Jo. Det er jo sygt lækkert. Og med bær. Det er faktisk meget sådan frisk. Ja, det er ikke helt galt. Men konsistensen er heller ikke så... Den er ikke lige så gelé-agtig, som du følte det sidst måske. Overhovedet ikke. Nej, men det er også fordi, jeg ikke har blandet det med vand. Jeg har blandet det med kefir. Very good. Til alle jer derude, der ikke kan lide chiagrød, prøv at blande det med kefir. Det er lækkert. Jeg vil spise, så jeg kommer afsted til træning. Så var vi hurtigt ude af døren. Og min kæreste var så sød, at han vil køre mig på arbejde, skulle jeg til at sige. Køre mig til træning i dag, sådan så jeg ikke hedder cykle. Kan vi ikke bare køre lige ud? Jo. Så det var virkelig dejligt. Så jeg bliver lige kørt. Den er 10:07. Damn. Min træning starter 10:30. Hvad skal du lave med til træning? Jeg skal returnere jakkesættet. Gud ja, det filmede jeg jo i min sidste vlog, at du købte. Så hvis I ikke har set min sidste vlog, så kan I lige hoppe ind og se den først. Så det her giver mening. Returnere det, og så skal vi købe det samme et andet sted til. Det lyder faktisk sygt dumt, men... Forklaring følger. Du kan lige forklare senere, hvorfor det faktisk er, at det skal returneres, når du skal købe det helt samme bare et andet sted. Det er lidt en mærkelig historie. Skal jeg faktisk også være budbringer for din far? Nå ja, du skal lige være voldbud. PA for min far. Ja, det er meget PA-agtigt faktisk. Ja, du skal lige ind og hente hans jakkesæt og sko til brylluppet. Så er vi her. Der er mange biler. Tak for turen, skat. Jamen selv tak. Så må du hygge dig inde i Copenhagen. Jeg er hjemme fra en sygt hård, men virkelig god træning. Altså, prøv at hvor hovedet jeg. Altså, og der var sindssygt meget god intervalløb, virkelig mange gode gulvøvelser. Det var bare helt perfekt burn-and-build team. Nu vil jeg lige hurtigt tage et bad, fordi det har jeg virkelig brug for. Jeg skal vaske mit hår, lige lave lidt hårkur, lidt skincare, bare lige føle mig sådan lidt menneskelig igen. Og så vil jeg lave noget frokost, men jeg tænker bare lige, vi ses, når jeg har været i bad. Jeg er kommet ud af badet og har stillet mig i køkkenet nu for at lave noget frokost. Jeg har det stadig så varmt efter træning, og det der bad, det føler jeg ikke engang hjælp på det. Jeg koger bare. Så nu glæder jeg mig lige til at få noget mad, lige sidde, slappe af, selvom jeg faktisk har en lille bitte smule travlt, for vi skal være ude af døren om cirka en times tid. Så jeg vil lige skynde mig at få lavet min omelet, for jeg fik ikke omelet til morgenmad i dag, og det plejer jeg altid at få, så jeg bliver nødt til at få den på et andet tidspunkt. Så det bliver nu til frokost. Så det bliver lækkert. Det vil jeg lige hurtigt få lavet, sådan så at jeg kan få noget mad i maven og få gjort mig klar til dagen. Vi er on the road igen. Jeg føler, at jeg snakker meget i bil i den her vlog indtil videre. Det er en carpool.
klokken den er blevet 13:17. Jeg har fået spist min frokost, været i bad, fået gjort mig meget hurtigt klar. Jeg nåede faktisk ikke engang at fyndtørre mit hår, så jeg går ud af døren med helt vådt hår. Det gør jeg ellers aldrig. Jeg plejer altid lige at få det fyndtørret, men det blev ud med vådt hår i dag. Vi har en lille bitte smule travlt. Vi skal nemlig til Køge nu, og det er lige et godt drive herfra. Det kunne være, at vi lige skulle prøve at tage den på GPS'en og se, hvor lang tid vi siger. Ej, vi kan ikke nå det der kødhus, eller kan vi? Det bliver fandme svært. Ja, jeg skal være speederen i munden. Vi skal nemlig ned både og handle ind til noget aftensmad. Vi vil rigtig gerne ned i noget, der hedder Kødhussalget, som har noget virkelig, virkelig lækkert kød. Der er politiet. Nu skal du køre ordentligt. Der vil vi nemlig gerne lige nå ned, men de lukker klokken 14, så vi tror, at det er sådan rimelig svært at nå det. Så går hun ikke over, når der er godt. Ja, det er lidt irriterende. Og så har du jo været inde og fået pengene tilbage for dit jakkesæt. Ja. Og det gik jo rigtig godt. Ja. Og grunden til, at du faktisk skulle ind og have pengene tilbage derinde, det var fordi, at vi fik så fucking elendig service. Vi kommer ind, og så står der bare en... Hvad er han? 28? Ja, må være slut 20'erne eller sådan noget. Slut 20'erne. Så rigtig smart i en fart. Jeg er ikke engang noget med at spørge, om han kan hjælpe med noget, og gad ikke engang kigge på os. Og så skulle jeg have en der selv jakkesættet. Skal have en skjorte og prøve til jakkesættet. Kan du anbefale en skjorte? Så giver han bare sådan her, hvid skjort. Og han servicerede bare overhovedet ikke. Han kom ikke ned og prøvede at hjælpe dig med størrelse, eller spurgte om der var, hvordan det var, eller prøvede at guide en eller noget. Han kiggede bare skævt, som om I har ikke råd til at købe noget her. Og vi stod så fucking akavet inde i den der butik og var sådan, du synes faktisk, det der jakkesæt var meget nice, men vi følte os ikke velkomne derinde. Så vi gik faktisk uden at købe det, men så gik vi tilbage igen og fik så service af hans kollega, som var virkelig, virkelig sød. Men så er det bare næret os efter, at vi har lagt så mange, eller du har lagt så mange penge i en butik, hvor du har fået så dårlig service. Også fordi jeg skulle have syet det ind her om en uges tid. Ja. Og så magte jeg ikke ham der. Joe skulle stå og gøre det. Og jeg har ingen tillid til ham. Han var bare et rigtigt surt løg. Bortset fra, da du så lagde pengene og købte jakkesættet, så kunne han lige pludselig godt snakke til os. Ja. Så kunne han stå og joke og alt. Men han var bare så elendig service. Så nu har du fået det helt samme jakkesæt i en butik nede i Køge, hvor min far hjælper. Der har vi fået sindssygt god service. Så det er virkelig, virkelig godt. Så der tager vi ned og henter det nu. Ja, så de har bestilt det hjem. Ja, mega sødt af dem. Og så skal du lige have syet det ind. Så det skal vi nå. De lukker her klokken 3. Og så vil vi tage ud og handle til noget aftensmad. Vi skal nemlig hjem og spise hos mine forældre. Så det bliver virkelig dejligt. Og så i aften skal vi drive-in-bio. Og se. Ternet Ninja! Jeg føler, vi er sådan nogle små børn. Jeg har været en sukker for de andre film. Jeg synes, de er så griner. Har du ikke set alle i biograf? Jo, jeg har været inde og se alle sammen i en rigtig biograf. Og jeg synes, de har været sjove. Hvornår kom den først ud? Kan du høre en fun fact? Ham Aske, drengen, der ligesom får bamsen, ikke? I Ternet Ninja 1 er det Louises papbror, der lægger stemmen til ham. What? Ja, er det ikke sjovt? Så når hun sidder og ser etteren, så er det hendes papbror, der snakker. Men så han måtte ikke... Han blev for gammel til de andre? Ja, så gik han stemme i overgang, så han havde fået en for mørk stemme til de andre. Træls. Men så har de fundet en, og hans stemme lyder legit en til en som Louis' papbror i toeren. Så de har fundet en anden, og han har helt samme stemme. Det er så sygt. Du kunne sgu da blive dopper. Jeg vil elske at være dopper. Hit me up, hvis der sidder en scouter derude for dubbing. Jeg vil synes, det var så fedt. Men i hvert fald, så har vi lige en god køretur foran os nu. Nu skal du passe på dernede. Jeg styr på det, skat. Vi har en god køretur foran os, så det skal vi bare lige have overstået. Ned og hente jakkesæt, og så skal vi altså handle ind til lækker lørdag aftensmad. Så bliver der tanket. Vi lige holdt ind på Circle K her. Vi blev færdige med jakkesæt shopping. Fik verdens bedste service. Vi var i en butik, der hedder Bogart, der ligger i Køge. Vanvittig service. De var de sødeste mennesker. Og min kæreste fik købt jakkesættet. Han fik faktisk også købt en skjorte. Og nu er vi ægte begge to klar til brylluppet. Vi kørte faktisk lige forbi McDonald's nu her, fordi at min kæreste var lidt sulten. Så han har lige købt en McChicken og en cheeseburger. Og jeg tog en sodavand. Seriøst noget, jeg ikke føler nogen snakker om. Men noget af det bedste ud over en cola for Mac'en er en Sprite Zero. Fuck. Jeg elsker Sprite Zero, og jeg føler ikke, man kan købe det nogen steder, sådan i supermarkederne. Jeg ser det aldrig, så jeg bestiller det altid, når vi er på Mac'en. Min kæreste skal lige spise, så jeg tror lige, jeg kører bilen resten af vejen. Vi skal nemlig ud og handle nu, så jeg har fået lavet en indkøbsliste til alt, som vi skal bruge. Vi nåede ikke ud i det der kødudsalget. Hej! Skal jeg køre? Så det fede svin kan spise. Ja. Ja. Har du til mig? Ja. Nå, der venter en bag iskab.
Nå, er vi ikke færdige? Eller er du færdig med at tanke? Ja. Nå, okay, jeg troede, du stod og ventede. Sorry. Den filmer stadig, den her. Og så tog du meget chill. Jamen, jeg troede, du stod og ventede på, at den var tanket færdig. Undskyld. Nej. Nu skal vi åbne mors bil. Vi har fået spist aftensmad, og nu er vi lige i gang med at ordne bilen til drive-in view. Han skal lige lagt nogle sæder ned, og så skal vi have en madras ud og nogle dyner og puder. Wow, det bliver rigtig hyggeligt. Hej Lune! Så er der pakket snacks. Jeg har skåret noget melon og taget lidt mørk chokolade med og lidt jordbær, virkelig lækkert, og 2 sodavand, og så køber vi nogle popcorn derude, fordi det er bare de bedste popcorn. Så nu skal vi lige hente nogle dyner og puder, og så skal vi have pakket bilen færdig. Det er heldigvis så godt vejr her til aften, så jeg vil lige hoppe i en striktrøje, sådan så man rigtig kan ligge og putte sig i den åbne bil, når vi skal til film. Hej Luna, farvel. Så er tasken pakket, og nu må vi lige se status på bilsituationen her. Hvordan står det til, skat? Nå, han er her ikke. Lol. What the fuck? Jeg troede, han var. Hvor fuck er han henne? Nå, så kigger jeg selv. Ej, hvor er det cute. Fuck, det er så hyggeligt ud. Det er jo perfekt, det her. Vi kommer til at ligge så godt her. Det er jo så godt, det her. Det er jo helt perfekt. Er det godt? Fuck, det ser hyggeligt ud. Jeg kommer gående og vlogger og sådan, nu skal vi se status. Hvordan står det til, skat? Og så er du her ikke. Jeg troede, du stod ham. Ej, det ser jo alt for hyggeligt ud. Jeg gør det ikke. Det er jo helt genialt. Så kan man bare lige hoppe under dynen. Ej, du er så god. Du er en rigtig hygger. Og så lægger han fra foran. Ej, der er jo fint plads. Det er jo perfekt. Ej, det glæder jeg mig sygt meget til. Altså, tasken er der, og den er pakket med alle vores snacks. Og sodavand og vand. Altså, spørgsmålet er, om vi skal køre afsted i god tid. Ja. Også fordi vi skal op og købe popcorn Og den der radio. Vi vil nok også lige tisse af inden og sådan noget. Og radio. Og radio. Ja, fordi vi skal jo gå op og hente popcorn. Præcis. Skal vi ikke bare køre afsted? Jo. Og det tager lige en halv have nogle time. andre bukser på. Ja. Det skal være comfy. Comfy clothing. Okay, men så kan du lige hoppe ind og skifte, og så kommer vi afsted. Så er vi fremme. Altså, jeg har helt glemt, hvor hyggeligt her er. Vi skal sidde med alle børnefamilier. Nej, fordi det er for sent. Nej, hvad er der mange? Men der er jo flere skærme. Det kan jo godt være en anden film. Okay, det kan godt være, der kører en film der selvfølgelig. Jeg har helt glemt, hvor hyggeligt her. Jeg troede, vi var her i god tid. Vi er en halv time, inden filmen starter. Nej. Ej, tænk, hvis vi bare ikke... Altså, der er jo pladser nok, kan man sige. De kan jo ikke sælge billetter. Nej. De kan jo ikke sælge billetter, der ikke er. Nej. Nå, meget spændende. Man kan da håbe, det ikke er den skærm, som vi lige kunne se. Mange. Der er virkelig mange. Ej, okay, vi skal jo nå at købe popcorn og alt muligt. Tænk, hvis radioen er taget. Ja, det er noget lort. Vi krydser lige fingre for, at vi kan få en god plads. Det foregår op i vores kiosk, som I finder. Så er vi kommet i drive-in view. Vi har fået en plads på bagerste række, for det skal man åbenbart, når man ligger med åben bagklap. Og der er så mange mennesker. Altså, vi skulle ikke have kommet 5 minutter senere, fordi så har vi fået en lorteplads. Jeg føler faktisk, vi er endt med en ret fin plads. Når man ligger her, er det ret fint. Det gør det. Og vi har fået købt en kæmpe popcorn, som vi skal ligge og hygge os med. Og så står den altså bare på Ternet Ninja 3. Jeg føler, vi er så cute. Det er meget små børn for det. Ja, men det her, det er så lækkert og så hyggeligt, og vi har virkelig meget plads. Altså, mine fødder stikker ikke engang ud over. Den er jo kæmpe, den her bil. Jeg er sådan en vild flink. Godmorgen. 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 Yay. Jeg skal jo ligge. Godmorgen. Skal du ikke køre tur over 8? Jo, den 200. Klokken den er blevet 8, og det er blevet søndag. Vi er kommet hjem hos mine forældre i går aftes. Jeg fik slet ikke vlogget efter filmen i går. Hvad synes vi om filmen? Vi synes, den var rigtig god. Den var virkelig sjov. Vi havde lidt udfordringer med den der radio, vi havde lånt. Den hakkede lidt. Men ellers så var det helt perfekt, og den var virkelig, virkelig sjov. Jeg tror, vi kom hjem her i går aftes klokken 12. Og så vågnede jeg her for et kvarters tid siden. Og nu vil jeg lige gå ned og lave morgenmad til holdet, fordi alle skal op nu. Fordi at min far skal på arbejde, du skal ud og spille golf, og jeg skal til en træning med min mor. Jeg vil lige hoppe ned og få lavet morgenmad. Jeg har preppet chiagrød til alle.
Det vil jeg lige gå ned og få lavet klar, sådan så at folk kan få noget at spise. Jeg ved ikke engang, om du kan nå at spise det. Så skal jeg ned og lave det nu. Hello! Jeg er kommet hjem fra træning. Klokken den er blevet 11:50. Jeg føler seriøst, at efter at jeg begyndte at træne meget mere, at min vlogs generelt, at jeg tit genlever den samme dag, fordi det bare er blevet så rutinepræget med træning. Så jeg håber stadig, at jeg synes, det er sjovt at følge med, selvom jeg gør mange af de samme ting hver dag. Jeg synes, jeg står lidt skævt. Som I kan se på mit hår, var det hårdt. Mit hår er seriøst gennemblødt, jeg har lige vasket det i går, så jeg skal altså lige et smut i bad igen. Det var en sindssygt god træning. Det var en træner, der hedder Mark, som er så dygtig. Han havde sidste træning i dag, og det var bare virkelig en god træning. Og han blev savnet. Han var virkelig, virkelig dygtig. Jeg tænker, at jeg lige skal have sådan et godt everything shower. Jeg tror, jeg vil lave noget gloss treatment på mit hår. I ved jo, min go-to gloss treatment er Castasis. Den her er faktisk lige ved at være tom. Jeg ved, om jeg har en ny. Jeg må lige bruge resten af den her. Og så laver jeg noget god kur, og lige laver noget lækkert skincare og sådan noget. Og så tænker jeg, at jeg lige skal have lavet mig en god og nærende frokost. Jeg skal også have lavet noget proteinshake og have taget mit kreatin og sådan noget, fordi nu har vi jo sovet hjemme hos mine forældre, så jeg har ikke ligesom fået taget alle mine ting, jeg plejer at tage herhjemme. Så det skal jeg lige have gjort her til frokost. Min kæreste er som sagt ude at spille golf, og han er færdig her sådan noget, 2 timer eller sådan noget. Så jeg har lige lidt hyggetid for mig selv herhjemme alene. Så det bliver dejligt. Jeg skal bare bruge tiden på sådan, lige at få spist, komme ud i bad, og så skal jeg have arbejdet. Jeg har en video, jeg skal redigere færdig, som skal op i morgen. Og jeg har nogle ting for Garva, som jeg skal have lavet færdig, fordi vi på fredag den 5. september, der er den her video ude. Der lancerer vi vores helt nye urkollektion, Campen. Jeg kan lige linke den nede i beskrivelsen. Det er seriøst ultimativt min absolut yndlingsuge, vi nogensinde har lavet. Jeg er så oppe at køre, og vi har fået det bedste content. Så det skal jeg redigere også. Så jeg har en masse ting på programmet foran mig for dagen, og så skal vi bare have sådan en hygge reset Sunday. Det bliver mega, mega dejligt. Men nu vil jeg lige hoppe i bad, tage et godt everything shower, og så ses vi bagefter. Så er jeg altså kommet ud af badet og lige kommet i noget tøj. Jeg har fået lavet mit skincare, lige fået fyndtørret lidt af mit hår her. Og fået lavet min frokost. Og jeg er så sulten nu, for nu er klokken også blevet 10 minutter i 1. Og surprise, jeg har lavet omelet til frokost. Jeg har lige givet den lidt ekstra gains i dag, fordi jeg virkelig var sulten. Så har jeg lavet en proteinshake, og her har jeg mit kreatin, som jeg lige skal have drukket, når jeg har spist. Og så skal jeg faktisk også lige tage mine vitaminpiller bagefter. Men det her skal jeg i hvert fald bare lige sidde og hygge mig med nu. Og så tænker jeg heller ikke, der går så lang tid, før min kæreste er færdig til golf, så jeg kan lige nå at få arbejdet, inden han kommer hjem. Det bliver perfekt, så jeg vil bare lige tænde tv'et og se et eller andet hyggeligt. Det er altid meget rart lige oven på sådan en burn bill, så skal man lige sådan falde ned. Virkelig, virkelig skønt. Det er seriøst en perfektion for mig, det her. Jeg er så træt lige nu. Jeg har lagt mig på sofaen. Jeg kan ikke huske, når jeg synes, der liggede bare på sofaen og slappet af. Det føler jeg ikke, jeg har gjort i ages. Jeg har fået redigeret en hel masse YouTube. Jeg er dog ikke færdig nu. Det kommer til at tage så lang tid. Men jeg vil gerne have den op i morgen, så jeg bliver nødt til at blive færdig i dag. Men min kæreste har lige skrevet, at han er ved vores Netto her om et kvarter. Så jeg tænker faktisk bare lige, at jeg hurtigt vil hoppe i et par sko, og så hoppe noget mødes med ham. Jeg har lige ligget og skrevet en indkøbsliste. Bare lige for at holde mig selv i gang, for ellers er jeg sikker på, at jeg vil falde i søvn. Jeg er så træt lige nu, jeg ved ikke, hvad der foregår. Så jeg tænker, det bliver meget godt lige at komme ud af døren, lige at få noget frisk luft. Så jeg tror bare lige, at vi ses, når vi har fået handlet.